og det er Guds Helligånd. Guds hellige? Hvad for noget? En helligånd? Altså Maja, hvad er det nu for noget? Ja, og det er nemlig det, vi skal høre om i dag, fordi det var nemlig i pinsen, at Gud han sendte sin Helligånd, og det er faktisk derfor, at vi er fri i dag, det er fordi vi fejrer pinsen. Nå ja, okay. Men jeg synes altså, det er lidt svært at forstå, Maja. Ja, det kan jeg også godt forstå. Men jeg tænker, at jeg lige fortæller, hvad det er. Så nu skal I bare høre. Det var nemlig sådan, at Jesu venner, de ventede i Jerusalem, som de havde fået videre af Jesus. Og de sad inden for et sted, og pludselig så skete der noget meget mærkeligt. Det var som om, der kom sådan en kraftig vind. Så lidt ligesom, hvis man er helt vildt ude i blæsevejr, eller hvis man står med en føntørrer, og det bare står og vifter helt vildt i håret og i håret og i tøjet. Har du prøvet det? Hold da op, ja Maja, det har jeg faktisk. Så det er sådan lidt ligesom ude ved stranden i blæsvejr. Det har jeg prøvet. Og så kan man faktisk blive sådan væltet helt omkuld, faktisk. Ja, jeg tror næsten, de blev væltet helt omkuld der. Og så skete der faktisk noget endnu mere vildt. Okay. Noget, som de i Bibelen kalder for, at der kommer nogle tunger af ild. Tunger af ild? Altså, er det ligesom, hvis man har spist helt vildt stærk mad med chili, og det brænder lidt på tungen i munden? Er det sådan nogle tunger af ild? Det er altså ikke helt sådan nogle tunger af ild. Prøv at se, jeg har faktisk lige taget sådan lidt med her. Det er nemlig lidt ligesom, hvis man har et bål. Ja. Med sådan nogle store flammer. Jeg tror det i hvert fald, det er ikke også sådan, det er beskrevet som sådan nogle flammer nærmest, der kom flyvende ind med den her kraftige vind og satte sig op på hovederne af alle Jesu venner. Hold da op. Brændte de så ikke deres hår af? Nej, det gjorde de ikke, fordi det var nemlig slet ikke sådan nogle farlige flammer, eller flammer, som kunne gøre skade. Det var sådan nogle flammer, som faktisk gik ned og varmede deres hjerter. Og satte deres hjerter i brand. For det var nemlig sådan, at Jesu venner, de savnede faktisk Jesus, fordi han var jo taget op til Gud. Men så kom den her hellige ånd og varmede deres hjerte og gjorde sådan, at det var lidt ligesom, da Jesus han var sammen med dem. At Jesus han flyttede ind i deres hjerter igen, så de ikke skulle være væk fra Jesus. Ej, for lyder det bare godt. Helt vildt dejligt. Men jeg forstår det altså stadigvæk ikke helt, fordi hvordan kan Jesus bo inde i deres hjerter? Det er altså underligt. Ja, og det er altså også lidt svært at forstå, men det er altså fordi, Jesus han kom jo ikke ned igen som et menneske, ligesom da han tog op i himlen. Han kom jo som den her Helligånd, der kom ned, og den er usynlig. Så det er ikke noget, man kan se, og så er det bare at være sammen med os alle sammen. Og faktisk så er det sådan, at Helligånden, det er faktisk en del af det, vi kalder treenigheden. Altså Gud og Jesus og Helligånden. Så derfor så, når Helligånden bor inde i vores hjerter, så bor Jesus faktisk også inde i vores hjerter. Hold da op. Men det tror jeg altså heller ikke, jeg helt forstår. Jeg synes altså godt nok, det er lidt svært. Ja, det kan jeg også godt forstå. Men det vigtigste, vi bare skal huske ved pinse, det er det her med, at Gud han sendte os Helligånden, og at Helligånden den gerne vil hjælpe os den dag i dag. Okay, men hvad kan vi så? Hvad kan den der Helligånd, og hvad kan vi bruge den til? Og altså, hvad kan den hjælpe mig med? Altså, kan den måske lave mine lektier for mig? Det kunne være smart. Ej, det kunne faktisk være rigtig smart, men jeg tror måske ikke så meget, at han hjælper med lektierne. Det er mere nogle andre ting. Der er for eksempel så er der 3 ting, som Helligånden kan hjælpe os med. Den første ting, det er, at hvis vi læser i vores Bibel, har du prøvet det? Snapper? Ja, det har jeg prøvet. Det kan godt nogle gange være lidt svært at forstå det, som står i Bibelen. Svært, ja. Ja. Og det er faktisk sådan, at Helligånden vil gerne hjælpe os med at forstå det. Så hvis vi beder Helligånden om at hjælpe os med at forstå, hvad det er, Gud har gerne vil sige til os, når vi læser i Bibelen, så vil Helligånden rigtig gerne hjælpe os med det. Ej, hvor dejligt. Så det er en ting, Helligånden gerne vil. Og så er det Helligånden også gerne minde os om ting, eller vejlede os i ting. Så lidt ligesom, hvis du måske får en fornemmelse af, Snapper, at der er nogen, du gerne vil give et kram. Ja, jeg kan godt lide at få krammer. Ja, altså så kan Helligånden faktisk også godt minde os om ting, at der er nogen, der lige har brug for hjælp eller sådan noget. Det lyder også dejligt. Ja, og så kan Helligånden faktisk også, hvis vi er lidt kede af det, eller som ikke er helt tilpasset, så kan vi faktisk også bede til Helligånden og sige, at Helligånden ikke gerne vil give os en god følelse af tryghed og ro i vores hjerter, så vil han også gerne det. Ej, hvor lyder det bare rart. Ja, og han vil gerne bo i alle vores hjerter. Han kan være hos os alle sammen på én gang. Men altså, hvor er Helligånden? Jeg kan ikke se mit hjerte her. Jeg kan ikke se noget. Ej, og det er det, der er faktisk lidt, det er ret svært at forstå det med Helligånden, fordi man jo ikke kan se den. Ja. Men
prøve at se en gang sammen. Hvis du kigger rigtig godt efter, så prøver jeg prøver lige at puste en gang. Så skal I se, om I kan se den luft, jeg puster ud. Prøv lige se en gang. Kan du se det, Snapper? Jeg kunne ikke se noget som helst, Maja. Nej. Vi prøver lige at kigge ordentligt godt efter. Jeg kigger. Jeg kan stadigvæk ikke se det. Du kan ikke se det? Nej. Jeg kan ikke se noget. Prøv lige at tage sådan en heroppe. Prøv at se. Kender du den her, Snapper? Ja. Ja? Det er der sæbebobler. Sæbebobler nemlig. Det er nemlig sådan, at hvis jeg nu puster en gang igennem den her, så kan det være, at du faktisk måske godt kan se luften alligevel. Vi prøver lige en gang. Ja, vi prøver lige en gang her med. Wow. Kan du se det, Snapper? Sæbebobler, Ja. det kunne jeg se, ja. Og det er faktisk det, der er inde i sæbeboblen. Det er faktisk den luft, jeg puster ud. Så selvom du ikke kunne se den før, så er den der faktisk og kan lave bobler. Ja, og det er faktisk det samme med Helligånden. Selvom vi ikke kan se Helligånden, så er han her. Det han er så alligevel og bor inde i vores hjerter. Det synes jeg altså godt nok er vildt. Det er nemlig ret vildt, ja. Hold da op. Det er da sådan en fed gave, Gud har givet os. Det er en ret god gave. Ja. Ej, mega fedt. Jeg er mega glad for Helligånden. Altså, tak Gud for lige at sende os Helligånden. Altså, hvor er det fedt, mand. Ja, skal vi ikke alle sammen lige sige tak til Gud, fordi han har sendt os Helligånden? God idé, Maja. Ja, jeg prøver lige at bede en bøn til Gud. Jeg folder mine hænder, og så siger jeg, tak Gud, fordi du har sendt os Helligånden, som kan hjælpe os med alle de her ting. Amen. Altså, Maja,